Giv mig crown, hvis han har den. Alt, han en crown. Nej. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Han er her. Jo! Jeg fik ham! Godt, Lukas. Jeg spørger nu, Lukas. Ja, men min mor og far, de er her ikke lige nu jo. De er hjemme med min mamma og morfar, så kører de til Sønderborg. Nå, så kan vi ikke. Jo, hvis jeg ringer og spørger, om min mor eller min far kan lige komme og hente mig og køre dig hjem jo. August. Nå ja. Nå, jeg er bare ready. De kan jo bare lige komme og køre mig derhjem. Og så...